Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra The Pitch. Her er vi fat i en rigtig lækker skindtaske i meget lækker blødt skin. Super flot. Den er sort, og den er lidt flad i modellen, det vil sige, at den hænger flot, når man har den ned på hoften. Stor lynlås lomme her foran, og ellers åbnes tasken med lynlås i toppen. Indeni er der et stort rum, og på den ene side er der lynlås lomme, og på den anden side er der to små rum. Hanken her, eller skulderremmen her, kan tages af og kan reguleres, så man enten har den over skulderen her, eller hele vejen over kryds. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.